November 2011. Vi er til byggemøde i Ladby. Mere end 20 frivillige i Ladby Skibslag er lige nu sammen med museet i gang med flere skibsprojekter. Frivillige, der smeder, hamrer og kiler sig igennem 200 år gamle egestammer. Der bliver repareret på en færgejolle, lavet en kopi af Gokstadjollen, alt sammen for at få byggeerfaringer til at kunne lave en kopi en til en af selveste Ladbyskibet. Jamen det vigtigste er måske lige at nævne, at efterårsferien var en kæmpe succes. Lene Verweile fra museet leder det månedlige byggemøde, hvor der snakkes om stort og småt, men som også bruges til idéudvikling. Det er vigtigt at have et sted, hvor man kan få snakket og få vendt, og gode idéer kommer der jo endnu flere af, når der sidder 20 mand om bordet, end når der bare sidder 3. Vi skal sørge for, at folk er væk, når vi lægger stammerne ud. Det er ikke problemer med projektet, der har gjort de fleste frivillige gråhårede. Håret er måske for meget sagt, men det lidt, der er i hvert fald prydet af livserfaringens smukke grå farve. Og det kan sgu godt være, at der er nogen, der har en økse, det er lige mig. Altså den økse, man lige kan bruge. Kunne man så ikke lave en regel om, at man satte et nummer på eller et mærke på? Så man ved, når man kommer næste gang, jamen min øksen, det er nummer 4. Yes. Så den tager jeg. Okay. Hans Christian her i baggrunden er egentlig uddannet bådbygger, men er lige gået på efterløn som skibsingeniør. Det er pragtfuldt at komme tilbage til sit gamle håndværk. Og specielt at arbejde på så køn en jolle som den her færgejolle. Det er rigtig sjovt at prøve sit håndværk af igen. Og så er det selvfølgelig også rart at komme ud og møde andre. Og få en snak om tingene og diskutere lidt, hvordan vi kan gøre det. Og så finde de løsninger, som vi synes, vi skal have på det her. I smeden har pensioneret maskiningeniør Kurt Søgaard gang i essen. Jeg laver et høvlejern. Og der laver vi et høvljern, som går op igennem her. Og så kan de høvlvære trække det på den måde der. Jamen det er jo altså værktøjer, som er fundet i udgravningen af de forskellige vikingeskib. Foruden høvlejern og økser i forskellige former og faconer, så skal smedjen levere de mere end 2.000 navler, der bliver brug for til Ladbyskibet. Et stenkast fra bådbyggerne har Inge Svensmark sit telt, hvor hun fortæller museets besøgende om livet i vikingetiden. Det er en rigtig god gryde. Så tænker mandfolkene, at det brænder. Det er jo bare tovværk. Men det gør det ikke, det ved vi kvinder. Fordi her, når vi laver sådan en gryde af ler, så laver vi lige sådan en lille ekstra kop her, en lille beskyttelse, sådan at det her tovværk kan sagtens hænge over bålet uden at brænde. En dag inspireret af mændenes arbejde med at bygge båd, slog en tanke pludselig ned i hende. Hvor er kvinderne? Hvad laver de, når mændene bygger skib? De må komme herned til teltet og lave noget. Og først tænkte jeg, at de skulle spinde, så vi kunne spinde garn til at lave et sejl til skibet. Men pludselig slog det mig. Det er ikke det, vi skal. Vi skal fortælle historien om det nye skib. Og hvordan fortæller kvinder en historie? Det gør vi ved at sy. Ideen er at brodere et Ladby-tapet 7 meter langt og 50 cm bredt. Et om det gamle skib og et om det nye Ladbyskib. Skibet er det allervigtigste i de her fortællinger. Det er kunstneren Gudrun Heltoft, der har tegnet fortællingen. Brodøserne prøver at brodere på livet løs med naturfarvet garn i den farvepalet, som også er brugt i det berømte Bayeux-tapet. Farvet garn var kostbart, så derfor vil brodøserne også i dag sy med de såkaldte Bayeux-stæng. Man stikker op, og så tager man og sætter en streg over. Sådan, og så sætter man, i stedet for at gå underneden og lægge tråden bagpå, så stikker man op her ved siden af, sådan at tråden kun kommer til at ligge på oversiden af arbejdet. Man opnår, at man bruger ikke så meget tråd. Man opnår, at det heller ikke bliver så meget at se på bagsiden, men faktisk kun ser sådan nogle små stik, og man bruger mindre tråd. Og øvelsen gik jo netop ud på at spare på det kostbare farvede garn. Oppe på byggepladsen er mændene i gang med at flække de 200 år gamle egestammer.
Det her er første flækning af træet, som skal blive til ladbeskibets planker. Halvdelene bliver til fjerdedel, og fjerdedelene bliver til 8. del, som ligger her. De skal så have en tur til, så vi kommer over i 16. del. Og når 16. delen er der, så skal der hugges af, til vi får den plane planke. Det foregår i første omgang med jernkiler for at åbne træet, men de sætter sig hurtigt fast. Så går det bedre med kiler af træ. Det lyder godt, ja. Det gør det. Og jeg tror også, det lyder rigtigt. Men altså, lige pludselig så kan den løbe ud et forkert sted, og sådan, så er det med at være opmærksom. Egetræet skal være fugtigt, friskt. I vikingetiden arbejdede man i frisk egetræ. Altså det var ikke tørret. I det øjeblik egetræ tørres, bliver det meget hårdt og er derfor næsten ikke til at bearbejde med en økse. Det var første trin i at få en regulær skibsplanke. Så skal processen bare gentages planken ud. Fast arbejde for Ivan Larsen i 4-5 dage. Nej, jeg har ikke mere. Tilbage til der, hvor vi startede, nemlig ved byggemødet. En vigtig sag er kommet op. Lennart og mig, vi har nedsat et udvalg, et festudvalg, og vi er ved at gøre klar til en lille julefrokost. Og hvis vi kun er Lennart og mig, så ved vi så, at vi er 2 gode venner. Har du lyst til at se, hvor langt både byggerne og brodøserne er kommet med arbejdet, så er brodøserne i gang hver onsdag, og både byggerne onsdag og lørdag på Vikingemuseet i Ladby. Vi er nødt til at have nogenlunde ensartet dimension.